Cerra nu. Tilbage. Op. Du slipper den mand, Frederik. Lavsy. Frederik. Spil ham ud. Ja, fint. Godt, vi går.
Ja, åbne banen! Og bevægelse i holdet! Godt, Fisling! Dansker, det er bare her! Lavsø og Frank! I er nødt til at se, når de når forbi jer! Kom, Fisling! Læn op! Lad os se her. Lad os se her.
gør det bra. Frej, du skal trykke op! Julie, se rød! Nu kan vi bare komme i spil. Bliv der, Frej! Op, Paul. Op, Paul. Op, centralt. Philip, det er 15 meter. Løb med ham, Philip. Løb med ham. Eller overtag. Bøving, plads, bagrum. På nord, på nord, på vi. Kom, bevægelse i gryden! Tæt mund, sådan! Så bare helt kampen i det der mund. Kom bare, Julie, kom bare, Julie! Yes, Philip, du er bare. Kom, Bøving, kom. Gå ned, løv! Sådan. Op i løs. Julie, du står der, Julie, du står der. Ja, så kan du gå i. Punkt i midten. Okay, vi... Yes. Josef. Josef. Kom, godt, Bøving.
kravle et blive op. Hvem er du på, Samuel Johansen? Afstand til Elias. Sådan, Samuel. Han får bolden, så dribler han jo. Samuel! Kravle ind. Dybevægt, jo. Samuel, flygt din mand, vi overtager ikke. Okay. Stadigvæk Josef Elias, også i Borrelia. Tæt, kom Marcel, kom! Ud! Kom, kom! Ivan, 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 du har ingen Ivan! Nu skal du tage ansvar, Ivan! Står i et rum alene! Ivan! Ivan! Ja! Sådan! Det var ikke kun på vores hold, der var klar.
Tag den med forbi ham, Elias! Tag den med forbi! Bevæg sig igen! Bevæg sig igen! Kan du bare gøre det der, Marcelo? Ja! Vi ser igen! Kom, skuldre! Kom, få det! Ja, kom op! Mand, kom Josef! Kom, få bolden! Kom, Chris! Kom, kom, kom! Sulten! Tålmodighed! Tålmodighed med en højt boldtempo! Ja, godt værk, Kai! Philip, skub op på ham, Philip! Tålmodighed, men stadig hurtigt! Is! Ro på! Godt, Josef! Sultan! Kom på, Bøbe! Kom på! Marcelo! Marcelo, løb! I London, Marcelo! Kom bare! Se situationen! Løb med den, Morten! Kom, løb den nu! Genpresset! Nå, du er slet ikke presset, bare løb med bolden! Løb med den, Morten! Josef, sig lige undskyld! Tag den med forbi, Josef! Nej, hvor!
Gå igennem! Godt værk, Kai! Kom, nogen der går igennem! Tag den med forbi, jeg må deltage. Lad støtte, Chris! Mand! Du må bare tage bolden til dig og beskytte den. Helt basale færktøj. Hvor står 3 meter bag ved Elias, så må du kommunikere det til ham jo. Samuel igen, eller så du ud. Vær med, Mål. Mål, vær med. Thank you.
Lars Berg, følg med! Stå fint der, følg med, og så tæt! Christian, det er din mand, 6'eren. Nej, Christian, det er din mand, 6'eren. Come on.
igennem. Bare igennem, Elias. Bare igennem. Løb i langt, løb i længde. Så bliver du mand! Kom.
vil have den nu. Han vil have den. Kom, og vi bytter! Hej! Kom!